Skisportsstedet Vallåsen ligger ca. 100 km oppe i Sverige. Vi plejer at tage derop en 4-5 gange i sæsonen, og vi ser tit på webkameraet på deres hjemmeside for at følge med i, hvad der sker. Sidst på efteråret kommer den første nattefrost. Så begynder de at sætte snekanonerne op. Så er det blevet rigtig frostvejr, og snekanonerne kører. Og efter et par døgn er sneen klar. Fra luften ser det sådan ud. Vi holder øje med vejrudsigten, finder en god dag, og så tager vi afsted lidt over 7. Drej til højre. Ankommer til destination på højre side. Og efter små 2 timer er vi der. Der skal lige købes et liftkort. Det hele starter med, at man tager op med liften. Det varer en 5 minutters tid, og så står man af, og så går det nedad til et sted, hvor der er en god udsigt. Og så videre ned ad den store bakke, til vi er nede ved liften igen. Ja, udsigten her fejler ikke noget. Og så er det blevet tid til frokost.
været flere forskellige pister på Vallåsen. Her prøver vi en anden. Og sådan går en dejlig dag i sneen, indtil det bliver tid at køre hjemad igen.